13. december, det er lysets dag, det er Lucia dag. Og det er jo simpelthen bare en af de smukkeste dage på året. Og egentlig så er alle mennesker de smukkeste mennesker nogensinde. Og jeg synes, man bliver nødt til at sige i dag, hey, hej Gud. Og så siger Gud, hej Louise, hvordan går det? Stråler du dit lys? Ja, jeg prøver, men jeg synes godt nok, det er lidt mørkt og lidt koldt her i landet. Og du ved, men jeg holder da min julekalender højt, og jeg prøver at få indtalt noget smukt hver dag, som i hvert fald minder om mig selv, om nogle vigtige ting her i livet. Og nu bæres lyset frem stolt på din krone. Det opfatter jeg som simpelthen det her med at lyse den her glorie, vi har på hovedet. Jeg synes, det er fantastisk nogle gange, når jeg mediterer, at jeg kan mærke lys, der står ned igennem kroppen. Og det er ikke, fordi jeg får det til at stå ned. Det er, fordi jeg gør mig så nærværende, at jeg kan mærke, det er der. Og jeg ved, at det er der på alle. Og jeg elsker, at det er muligt for alle mennesker, at se sig selv lyse i mørket. Det er nemt nok at lyse, når vi bliver samlet, og vi går rundt og lyser i flok. Men at lyse for sin egen vej, det synes jeg er, det er noget af det smukkeste, når vi kan det. Og jeg er sikker på, at Gud så siger, ej, det er fandme godt. Ej, det siger han nok. Han siger nok, det er umådeligt smukt. Godt klaret, at du lyser sådan for dig selv på din vej. Og at jeg ved, at det i hvert fald ville være noget, som jeg ville være pinlig over, hvis jeg ikke gjorde, hvis jeg ligesom satte mit lys under en skæppe. Så det er dagens snak med Gud.